Velkommen alle sammen til en ny måde at lave Ask Me på her på min channel. Jeg har jo altid lavet det med en hel masse spørgsmål i hver video, og nu ændrer det så til at have en titel i hver video. Som I kan se heroppe, så er der selvfølgelig en titel til den her video, og titlen er Hvem er Kasper? Og Kasper staves med K-X-C til X-U-T-C-R-1. Så må stille spørgsmålet, hvem er Kasper? Kasper, han er en af mine venner, og jeg har snakket med ham i godt et år nu, siden før sommerferien sidste år. Og jeg begyndte at snakke med ham, fordi Martin, en af mine andre venner fra min klasse, og min gamle klasse sådan set, fordi nu skal jeg jo til at gå på en ny skole, men en fra min gamle klasses venner begyndte jeg så at snakke med, og det er Kasper. Og han laver nogle YouTube-videoer, og der vil være et link her til hans channel. Og I er altid velkommen til at gå over og kigge på den, og jeg er velkommen til at subscribe til hans videoer og sådan noget. Kasper, han er en af mine venner, og jeg håber, det var svar nok på dit spørgsmål. Og I er altid velkommen til at stille I er altid velkommen til at stille flere spørgsmål nede i kommentarerne. Ja, vi ses alle sammen. Hej.